jeg skal spille Steel Remote, og der er update i Steel Remote. Så lad os bare komme ind i spillet. Nu er vi inde, og jeg vender tilbage, når der er update, fordi det er om cirka 15 minutter. Så ja, jeg vender tilbage, når der er update. Imens kan vi lige åbne juletræerne i Steel Remote. Så... Og jeg ved ikke, hvad det betyder, fordi den er kommet flere gange. Der kom der. Ja, jeg tror, den også kommer på den tidspunkt igen. Og... ja. Jeg vender tilbage, når der er update. Og i den her Roblox shop, så har jeg faktisk ønsket mig noget. Jeg har ønsket mig den der kappe. Så hvis der er nogen, der vil være rigtig søde og købe den til mig, men det behøves I ikke, kun hvis I vil, og I har nok mange Robux, så skal I bare add. Mit navn kommer til at stå lige her, eller på sted på skærmen, på Roblox, og måske på Snapchat også. Så skal I bare add mig på Snapchat. Så ja, hvis I vil give mig kappe, men det koster måske lidt og mange Robux, men hvis I vil, så må I være, eller så er I rigtig søde. Så ja. Og hvis en af jer køber den her flyvende tæppe til mig, så kan det være, at I kommer med i en video. Så ja. – 35 minutter tilbage. Okay, jeg tror, den starter en lille smule. Den starter nok halv. 1, 2, 30 var det igen. One things. Vent. Må ikke bruge den, nej. Det var et lille event. Og jeg troede, det var den der... den der... Det ligner lidt med hatten. There'll be scary ghost stories and tales of the glories of Christmases long, long ago. It's the most wonderful time of the year. There'll be much mistletoeing and hearts will be glowing when loved ones are near. Giant potion. It's the most wonderful time. Du er 17. Og jeg er blevet 14. Yeah. Den her er faktisk god. Den der. Se, hvis man vil for eksempel, så kan man sætte den der, og så bliver den usynlig. Kan man ikke se den, så går man, eller så går de andre ind i den, og så flyver de sindssygt langt. Så den her er ret god, den der. Den 25. december. 25. Nej, det er en lucky block. En gave lucky block. Som sidste gang, så var det Halloween, så var det en græskar lucky block. Så nu er det en jul, og så er det en gave lucky block. Så når man får julen. Jeg ved, om han også gør noget, når han har fødselsdag. Spawner en eller anden lucky block eller sådan noget. Jeg ved ikke.
Oh. Hov. Det ser så ud. Det ligner sådan... Jeg ved ikke. Giftigt. Og jeg sparer faktisk op til en gold base. Så hvis I har nogle ting, som jeg må lade indeks, som jeg må indeks, så er I rigtig søde. Og jeg lover 100%, jeg scammer ikke. Bare så I lige kunne høre. Så ja. Og så skal I bare skrive, jeg skal I bare add mig på Snapchat. Og så når jeg har addet jer tilbage. Så når jeg har addet jer tilbage, så skal I skrive, hvorfor I har addet mig sådan. Så skal I skrive et eller andet. Det er fordi jeg vil, eller du må indekse en brainrot eller sådan noget. Så ja. Så imens vi venter, så kan I se mine brainrots. Jeg har de her, som er min dårligste. Den her skal jeg bruge til rebirth. Ja. Så ja, og skal jeg bare lægge lidt mange i sekundet, sådan lidt. Og så har jeg ovenpå, så er det fra den her. Og så også kommer det fra bedre og bedre. Dem her. Der. Nej, så er det fra her. Så går den herover. Jeg har fået tung så ja. Nu er den ikke med det der rare, nu er den secret. Så ja. Så har jeg en rainbow, og en tusser. Har jeg den her. Den her. Og den her. Den fik jeg faktisk i 2 uger siden, tror jeg. Der var et update. Så fik jeg en Lucky Block. Så ja. Ja. 15 minutter tilbage. Kan man købe Lucky Blocks nu? Okay. Hvis jeg køber en diskussion over Roblox, men jeg har ikke så meget. Jeg har aktiveret bubblegum og is. Hvad skal man gøre for... Så er der 9 eller... Okay. Sextop. Hvor kan man få dem fra? Er det mutations eller hvad? Nu tror jeg har 0. Simpelthen en juleudgave. Jamen, så vil det bare være kun. Shit, der er helt til noget 200 kroner. Der er der måske noget. What the hell?
Lucky Hello. block. Wait, what? Lucky block. En Rhino Tosterino. Go til den der, det er den der gave. Wait, det bliver den, som I skal sådan have til index. Tralalita tralala. Det er ikke det. Wait, what? Det er faktisk ikke godt, der kom sådan en lollipop. Hvad kan man få ud af den? Et procent chance for at blive 25. Eller også 25, det der. Okay, please, jeg ikke få den der. Jeg må ikke få noget dårlig en. Jeg må ikke få en dårlig en, så vil jeg hellere have den der, eller det vil jeg få nok ikke den der procent. Det er den sjældent. Nej, det er den sjældent, så hvad er det? Shit. Ja. Cocofanto elefanto. Nordbroen. Hvordan får man... Yep. No. Jeg skal nå ikke den tid der. Jeg får 10 gange her. Nu. Hvor mange har I? 6. Skal den? Okay, jeg skal pludselig ikke noget. Kan jeg sikkert komme til det. Men I får altså de her Lucky Blocks i den sådan serveren. Skal jeg bare sige det? Hvad sker der så? Nej.
Fanto Elefanto. Shit, han har spawnet mange af de der... Coco Assassino. Coco Assassino. Der. Ballerina Peppermintina. Coco Assassino. Det er nok en gas. Jeg havde jo bare en sådan... Ja. Der er sådan en... Okay. Lucky Block. Bare gerne mere, tror jeg. Kom nu. Og julemanden er ikke mere. Kommer så ikke nogen gange. Det er det. Jeg kunne jo godt spørge mig om det. Lucky Block. What the? It's the most wonderful time of the year. It's the happiest season of all. With those holiday greetings and gay happy meetings when friends come to call. It's the happiest season of all. There'll be parties for hosting, marshmallows for toasting, and caroling. Lucky Block. Lucky Block. Jeg kunne ikke være sådan... Hvor lægger man tid på? Hvis man ikke har sådan noget plads i sin base, så er det måske ikke så godt. Vil du ikke sige det? Hvad vil du? Kan du ikke tage dit brain? Nej, ikke igen. Jeg kan godt lide. Så bare det. Yes. Eller sådan. Spil. Yes. Eller sådan. Nu gør jeg det bare. For at være 7% eller hvad Sammy? Lost 25. If you get lucky.
Jeg kan snart... Står det her? Giv mig gift. Okay. Den her. Tak, Nisse, mand. Nu kan vi flytte videre. Hjem til søgeren. Nej. Blue, yeah! Eller... det der. Kør hjem med toget. Rosamund, jeg skal Rosamund. Please, spil den. Kan jeg nu tage den op, eller den ikke? Please, please, please. Yes! Jeg synes, det er mindre og mindre, ikke? Så skal jeg kun se én ting. Jeg tror ikke, der spawner sådan nogle... Eller hvad? Det er bare ikke noget. Altså... Wait, what? Wait, what? Så ved jeg, at det er for en springet. Det er Coco Assassino. Uhelst. Jeg ved, hun sådan gør med base. Jeg ved, deres point. Ballerina peppermintina. What the fuck? Se bare mig. Så skal jeg ikke. Så kan du ikke komme ind i base. Den bliver ved. 1,3 millioner. Nej. Ses. Vi kan åbne den her, og vi skal ikke. Okay. Var det ikke? Det var på til mig, der så den der. Den der. Det er ikke det. Det er sådan en lang lille. Lucky block. Selvfølgelig. I think I might be there. No, definitely. Okay, stopping spawn cool. F and free. Marshmallows for toasting and caroling out in the snow. There'll be scary ghost stories. Er det E.E? Christmases long, long ago. It's the most wonderful time of the year. There'll be much mistletoeing and hearts will be glowing. Man ikke spawn puzzle. It's the most Yeah. Lucky block. Hvad er det her? Nå, stop. Ikke spawn til allerede. Lucky block. Ja. Skal man gå her? Okay, det er crazy update. Stikstok, ja, jeg skal stikstok. Secret Lucky Block? Okay, altså jeg kan ikke tage det lige nu. Hvis jeg skal sælge en, så er det den her. Secret Lucky Block. Okay, jeg skal nok ikke spawn.
Fordi jeg føler, at hver gang jeg har rørt til ham, så får jeg lock. Fordi jeg har nok også rørt ham, da jeg fik den der Lost Combination. Så måske får du lock, hvis du gør det samme, når der er update. Jeg har måske 5 Lucky Block. Men lige jeg joiner min Lucky Block account. Lucky Block account. God idé. Ikke... Jeg kan godt have de her to. Ja. Lucky Block. Lucky Block. Det er en smart idé, for hver update, så hver gang så spawner han Lucky Blocks. Så det er måske en god idé at have en Lucky Block account, eller bare en account, som man kan have passing på. Ja. Lige, jeg kan spawne en Lucky Block. Jeg kan spawne en Lucky Block. It's the most wonderful time Lucky Block. of the year. Lucky Block. With the kids jingle and everyone telling you be of good cheer. Det er godt med noget julemusik. It's the most wonderful time of the year. Trattoro dinosauro. Happiest season of all. Og jeg skal have til indlægsmusik. Strawberrelli flamingesi. Og hver gang jeg tager dem, så tror jeg, hver gang der kommer en strawberry, det gør jeg. Det skal man. Jeg kan se hans. There'll be parties for hosting, marshmallows for toasting, and caroling out in the snow. There'll be scary ghost stories and tales of the glory. 12 gange lock? Nej, det var igen. It's the most wonderful time of the year. Bro. There'll be much mistletoe. Jeg skal jo kigge på min saving account, hvordan det er, når den sådan. Ones are near. It's the most wonderful time of the year. Det kommer stadig ind. Ja. Skal jeg bare lige have. Har du nogensinde spawnet så meget, eller aktiveret så meget op? Gør den her. Ja! Du skal skynde mig til at gå. Så ikke bare lege. Man skal også hygge sig, når man spiller. Men når man, hvis man vil have nogle ting sådan... Nej! Hvis man vil have nogle ting, så skal man også sådan koncentrere sig. Så... Ja. Jeg synes, det bliver hurtigt eller længere tid hver gang jeg kommer herover. Eller jeg kommer herover.
Mathilde. Jeg skal se, hvad der sker, hvis man ikke gør noget, som jeg gør på min gang. Fordi går den slås tilbage. Kan det lige meget være fint? Sådan. Santa is coming. Ready. Skal vi åbne samtidig? Let's go. Den er god. Det var sådan. Yes! Det kan han sige. Det er mere. Lucky block. Skal vi bare undvige dem. Ja! Vi fik den ind i basen. Vi tog mig også ganske langsomt. Hallo. Det koster normalt ikke så mange penge, eller sådan i sekunder. Giftini spiderini. Lucky block. 10 gange luck, det er crazy. Coco assassino. Det er lige det, jeg har brug for. Okay, det er rigtig julestemning det her. Okay, nu er det flot. Jeg synes, skal vi tage den her maskine? Skal man se den? Det er alle får i Lucky Box. Nu skal jeg så ikke sælge. Det er så passende. Den tør jeg lige. Hvis det er sådan... Lige meget hvad det bliver. Los trallalleritos. Okay, drenge. Chica. Los trallalleritos. Nu koster det 2 millioner. Pipi kiwi. Køb jeg lige en Pipi Kiwi. Damn. Okay, hvad er koden til det? Ballerina peppermintina. Ja. Ballerina peppermintina. Aquanaut. Okay, skal jeg se. Hvorfor har jeg købt den her Otto? Sæt mig til. Hvis man ikke gider, så er det jo fint nok. Men jeg vil gerne have nogle ting. Ja. Tak. Santa Slade.
Galaxy slutter om 10 minutter, eller sådan. Galaxy, okay, det er jo lang tid. Eller sådan, jeg tror ikke, det slutter. Galaxy, der er en Galaxy ting. Det var helt spøjt. Lol. Shit. Okay. Ja, giv mig det. Tak. Jeg har ikke så lang tid. Tak. List, Sahur. Jeg ved godt, man ikke skal... Det er lige meget for inventar. Eller er det? Det må være for inventar. Har jeg lagt mærke til, at jeg har stjålet fra andre 534 gange. Ja. Man ser, at jeg har stjålet 25 gange. Hjem til serveren. Okay, du skal tage den. Lucky Block. Lucky Block. What the? Bro, jeg skal lige se den. Jeg skal se den. What the? Ballerina peppermintina. Nej. Coco assassino. Nej. Lucky Block. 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 Den kan jeg bare til den her account. Det er lige med sådan. Lucky Block. Lucky Block. Jeg skal ikke noget plads. Det er ikke mere plads. Please ikke spawn flere Lucky Blocks. Lucky Block. Okay, hvad er også chancen for at hele basen er lige fri? Det her. Det er jo... Sindssygt, mand. Ja. Nu skal vi åbne Lucky Blocks. Please, Sammy. Jeg er nødt til at have en god en. Det er please, Sammy. I need this. What the hell? Sammy, Snorri Sammy, please give mig en god bringer. Er den god eller dårlig? Er det lidt sjældent at få den der? Fordi jeg er glad. Okay, nu skal man til account tage de her to, så kan man sætte ting i maskinen. Så ja, det tror jeg. Ja. Yes. Ja. Lucky Block. Det var det, man. Ja. Chill, man. Okay. Jeg
car and ready here. Lucky block. Det kan jeg godt lide det her. Wait. Nå, den er dårlig. Open this lucky block. Har jeg 2 personer. Tre lo struzzo turbo 3000. Gør det gold. Nu skal jeg til index. Tre lo struzzo turbo 3000. Og... Ja. Wait. Det er sådan en gold, for jeg skal ikke den her. Den er sådan... Ja. Merry Christmas. Merry Christmas. Hvorfor er det dårligt? Det her kan jeg godt lide. Det er sådan... Good. Jeg er sindssygt mange lucky blocks på den her account. So it's good. Vi skal åbne... Nej, det kan jeg ikke besøge. Det er for crazy. Jeg har så mange... Nej, jeg har lige touch sådan en touch. Jeg skal røre sådan en touch. Så rører det her. Okay, sådan her. Den her account. Fordi så jeg skal se det. Giftini spiderini. Ej. One last few skip. Oh my god. En time. Så vi håber, der får en sindssygt god her. Please. Se hvad den gør. Ja, det er rigtig fedt. Han har aktiveret sindssygt meget lock. Og så er det bare... Coco assassino. Please. Coco assassino. Wait, what? Er det ikke sådan god, dårlig? 2 millioner. Den tager jeg med i diffusen. Diffuse-maskinen. Okay. Det var det, jeg vil have. Jeg vil have slikstok. Ja. Giftini spiderini. What? Den skal også tage med. What the hell, no? Ballerina peppermintina. Selvfølgelig. Okay.
Okay. Flere den her. Secret. Den skal vi have med her. Det var det, jeg sagde. Okay, skal man sikkert ikke også tage den? Please. Noti. Wait, er det ikke sjældent den der? No way. What? What the heck? Er det jeg troede, jeg fik den her liste ud, men det... Wait. Ja, det kører helt lige nu, men den er ikke sådan... Den er måske sjældent, men... What? Og den er secreten. Der, og det er gold, så... Så var den god. 7 minutter og 8 minutter. Jeg er jo ikke rigtig fused til endnu, fordi... Det her, det er... Den tager også lige den der. Coco Assassino. Okay, ikke... Wait. No. Den gik ud med et bat. Vent, har det to så? Det var ikke det. Den lige så... Okay, kom en second. Går lige, så I kan se. Uno. Bomberito. Den spawner bare der. Ja. Lucky block. Og det Diamond. Lucky block. Lucky block. Er den ikke flot? Den er sådan... Wing. Okay. Nej, jeg har ikke mere plads. Der kommer til at være en secret her. Okay, jeg kommer nok ikke tage de nummer hotspot. Eller hvad det nu hedder. Det kommer jeg nok ikke til sådan. Tage i filmmaskinen, hvis den er god. Ja. Okay, en lukket er ready. Kom igen. I'll take 2 innings. Naughty. Nå, klar den der. Pakramat Mamat. Altså, hvad er chancen ved at stjæle den, og så kommer... Damn. Men den har jeg, for jeg skal have den til Rebirth. Christmas Mamat. Hvad sagde den? Den sagde godt nok hurtigt. Nå, det er simpelthen for smidt. Skal vi så ikke åbne den her, så I kan se det? Lucky block. Så I kan se det hele. Jeg har en der. Okay. Den er klar, Hvis jeg ikke får den der der
Okay, jeg er klar alle sammen. Det er det, jeg har ventet på, og jeg har også ventet på Secret Lucky Block. Den åbner om 8 minutter. No way. What? No way. Jeg skal... What? Var det ikke det, jeg sagde? Hvis der spawner den der... et andet hotspot. Den der, jeg sagde. Så tager den ikke i fysmaskinen. Det vil jeg nok heller ikke. What? 18, drømmer jeg lige nu, eller hvad? Den er nok meget... Giraffa celestre. What the... To lige efter, næsten lige efter det. Det er rigtigt. Jo. Faktisk det jeg har tænkt på, fordi jeg har ikke lavet en video i sindssygt lang tid. Så har jeg faktisk tænkt på, at der kommer noget godt, fordi jeg har også fundet godt i de andre, der ikke har filmet. Giraffa celestre. Det er lige præcis det, jeg har tænkt på, at der kommer nok en god en. På et eller andet tidspunkt, når jeg filmer. Bam. Ja. No way, what the heck? Det er rigtigt. Så skal... Lucky block. Spiller videre. Er det rigtigt? Ja. What the hell? Kan jeg få det for det sidste? Hvem har skrevet S? I don't know. Okay. Den er secret, den der. Det var helt under. Okay, alle sammen. Vi er også spændt på det her. Tralalita tralala. Sindssygt lang tid, så her kommer den. Shit! Den der... Huh? Ja, så kan jeg godt sælge den der, fordi den skal jo ikke... Det skal være secret, så er det sådan... Nej, det vil også gerne have... Jeg tænker, jeg vil egentlig gerne have Galaxy. Også. Nu kan sælge den der. Og så er det bare de her tre, ikke? Yes. Det skal være noget bubblegum og noget Galaxy. Ja, nu tager jeg ovenpå noget. Ja. Lucky block. En time
12 minutter tilbage. Oh my god. Okay, der er 10 sekunder tilbage. Så venter vi bare. Se der. Vi kan åbne den. Så ja. Please, jeg får noget godt. Ja, det var ikke så godt. Men det blev for den video. Jeg håber, I nød videoen. Husk at like og subscribe. Vi ses.